Et hemmeligt sted i Danmark har Tulipanbrødrene deres loge. Den består af prominente producenter af danske pålægsklassikere fra Tulip. I aften var noget særligt. Et nyt emne skulle igennem optagelsesprøven. Hvad værner vi om? Stolt dansk madtradition. Et udsøgt stykke tulip bacon. Korrekt. Den unge aspirant havde medbragt en ret, det skulle smage på. En ny tulip leverpostej. Både du og denne nye leverpostej har kød, kraft og kvalitet nok til at blive godkendt. Velkommen hos Tulipanbrødrene.